Velkommen til KS Store. Butikken, hvor man kan købe filescripts, manuscripts, filescripts til alle litteraturer. Det vi har på læreren. Det er mange ting. Vi har det, der hedder... Vi har kun filescripts lige forløbet, fordi vi ikke givet nogle microscripts endnu. Men det vi har fået, eller det vi har, det er anti-FLRP. Det er, hvis du fælder FLRP på sin server. Med kigget, men jeg ændrer det til at få en advarsel, men jeg kan også ændre det til at få banden, og bestemt hvilken man har banden. Men jeg kan også købe en telefon, den vil så kun til Cubicore, men jeg ved, at der er en lille smule, men jeg godt kan få det sådan gratis. Mange skrifter har vi ikke noget nu, men jeg tænker på, at vi kan få sådan en, hvad kalder man det nu? Vi får mange ting vi får nogle ting, som der bliver fede. For eksempel, vi får anti-VDM for eksempel, og en radio, man kan bruge. Så når hvordan man betaler, det går ikke den her penge lige nu. Fordi vi er lige råd. Så kan man se, der kan man se, hvordan telefonen ser ud. Så kan man se, der kan man se, det ser sådan der ud. Det ligner en LP-phone, men den er bare sådan lidt, den er bare gratis. Det er en gratis version af LP-phone. Så hvis man køber den her, så koster 51, så støtter du både os, men så støtter også de egne server med, at der ikke kommer sådan noget rigtig FLRP. For eksempel, med at der kommer sådan, at folk begynder at skyde hinanden. Grunden, og for eksempel, at der måske også kommer nogle mennesker, som det begynder bare. For så man ikke laver FLRP på din server i dag, og så man kan betale 51 kroner. Vi kommer til at udgive en lille bitte ting, som der er sjældent, som vi ikke lige har fået aftalt, hvad det skulle være nu. Men det kommer. Jeg kan lige afsnøre. Det er noget med en tablet. Ja, måske er det Omegle, måske er det ikke. Det er ikke Omegle. Nej. Det er en mindre tablet, som der er lavet af KS Store. Og så det bliver fedt. Så vi får nogle ting, som der kommer. Og jeg ved ikke, om det kommer til at koste penge, men det er noget mig og mine kollegaer skal snakke om, inden vi begynder. På at min ven, inden vi begynder at sælge det, fordi vi skal aftale først, hvad vi sælger. Vi skal aftale nummer 2, hvad vi gider sælge. Det skal være sådan noget, hvor vi sælger alt muligt pis på serveren. Ja, men det der også kommer til, I ved, jeg er Mr. Guld. Jeg har min egen Minecraft-server. En gang den bliver færdig, så kan man for eksempel købe filerne til jeg ved, det er lidt forkert nu, men du behøver altså ikke købe Mineforge. Du kan bare købe random post. Ja. Hvor hele byen den er med, for hele sin server den er med. Scriptsene, det er hele. Bare vent. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Gerne komme ud. Kommer der mere fra den. Nu KS Store. Jeg gerne komme op. Ses.